Vi er på vej til Skagen, og ja, vi er kommet meget længere. Der er kun 14 km endnu. Klokken er 20 minutter over 8. Ja, det kan man så ikke se på kameraet. Det er sådan en underligt. Prøv lige at se. Så den er 20 minutter over 8. Det er Nikolaj, det er mig, og det er P-mand. Jonas P. Vi skal så i telt sammen, og vi er venner. Ja. Det glæder vi os rigtig til. Der står jeg lige en kasket. Den var faktisk... Det er Lasse, min ven. Hej. Hej. Og ja. Hey, husk Venjer. Og Venjer. Du skal også med til Skagen, ikke også? Vi skal med til Skagen. Yes. Hvad synes du om Skagen? Ikke så meget. Det er rigtig godt sted. Hey, fortæl os, hvad vi skal ud og se. Vi skal på museum. Ude på et museum. Og hvad skal vi mere se derinde på museum? Pers Krøyer-malerier, og vi skal også... Ja, det er godt med dig.